Okay. Ja. Jamen, så til samtingerne. Velkommen ja. Til bimøde i regnvejr. Vi plejer at lave nye familier og skifte dronninger i regnvejr her i året. Så. Og det i øsende regnvejr. Nej, men de her buer skal vi bruge. Og husk at brække klappen af med det samme, mens I husker det. Når I, jeg må indrømme, at jeg ved ikke helt, om det er nødvendigt, men jeg plejer til at få det her gamle foder ud, for nu er det ligget i 2 måneder derhjemme. Bare en plastikpose, der er blevet tørt og hårdt. Så for en sikkerheds skyld, så tager jeg det lige ud og ældrer det godt igennem og putter det tilbage i buret. Så det er nogenlunde blødt og tilgængeligt for bierne. Men jeg må indrømme, at jeg ved ikke, om det er nødvendigt. Men for en sikkerheds skyld. Så det er godt. Dejligt foder. Og så i øvrigt, hvis man kommer til at mangle noget af det her, til at lave det ekstra bur for eksempel, så kan man nøjes med at ælte flormelis med meget, meget lidt vand i. Der skal meget lidt vand til. Og det har nok gjort, at man kan abifonde duer ikke, fordi det kan godt smelte og klister dronningen så meget ind, så hun bliver skadet af det. Så det skal helst være noget mere tørt, som det her dronningfoder eller hårdt ældet flormelis. Så er det bare at gå hen og finde dronningen. Og det man gør, det er at åbne buret sådan her og lægge ned over dronningen. Og så vente til hun er oppe på låget, og så lige så stille lukke det til. Eller man kan tage ind i vingerne og putte ned i buret. Jeg tror, jeg vælger at tage ind i vingerne nu. Men når man nu skal sætte den gamle dronning til herovre, så er man jo også nødt til at lave indføringsbuer, for det er jo også, hun er også fremmed i den her familie. Det er derfor, man er nødt til at have 2 indføringsbuer, hvis man vil lave det nummer her. Jeg ser, den er stor og flot, familien. Den kan sagtens bruges til en lille dobbeltfamilie til at her i starten af september, så slå dem sammen. Ryste alle kildestaderne ned og sætte en dronning til et par tavler. Nok pas, jeg ikke kan finde dronningen nu. Det bliver ikke bedre i de store steder jo. I når der vist at blive våde end det her. Hvem af jer, der har kilestader, så er det en rigtig god idé at sørge for at fodre dem. De bruger faktisk temmelig meget foder. Jeg synes næsten, mine, de har spist det der sukker, jeg puttede i løbet af en uge, 10 dage. Ja, ja. Så har de taget alt sammen. Ja, så tavlerne også var tomme, ikke også? Nej, det var de så ikke. Nej, men altså, det er noget med, i hvert fald, jeg tror, man skal holde øje med det hver 14. dag og se, om ikke skal have mere foder. Her. Ja. Kan du vende dig rundt her, så vi kan se det, Peter? Ja. Og så er det, jeg gerne vil lige tage hende i vingerne. Sådan der. Der sker ikke noget ved at tage hende i vingen. Må vi se, hvordan du holder hende? Ja, tak. Sådan her. Sådan lidt. Og Peter siger, at selvom man håndterer tusindvis af dronninger hvert år, så bliver han højst dukket en gang om året. Så det kan I roligt gøre, det her. Og der skal ingen hjælpe bier med hende? Hvad siger du? Der skal ingen hjælpe bier med hende? Og... Nej, nej. De steder, jeg har læst om det nu for at læse på lektien til i dag, der har stået, at man skal fjerne en følgebier, inden man sætter den til. Men jeg har ikke fået nogen forklaring på, hvorfor. Nej. Er nogen af jer gamle, der ved, hvorfor? Følgebierne er egentlig kun for at fodre hende undervejs, ja. Når hun er på rejse, ikke? Ja, men om de skader i det nye stade. Om de skader foretagende. Det er det. Det lyder det til, hvis man skal fjerne dem direkte, ikke også? Ja, fordi det er jo flere for mange fremmede måske. Ja, det kan godt være det derfor. Så for en sikkerheds skyld, så vil jeg anbefale, at man fjerner følgebierne.
Og det er den, de understreger, at hvis man har fået følgebier med, at skal fjerne dem, så er det en rigtig god idé at gøre det indendørs. Inde i bilen eller hjemme på sig selv. Så dronningen ikke pludselig flygter. Men nu burde hun jo ikke kunne flyve hende her. Hun burde jo være så tyk og æglægning, som hun ikke kan. Det lader jeg til, at hun godt kan. Jo. Okay. Det lyder jo til på de advarsler, ikke også? Ja. Ja. Så skal vi lige have dem ned igen. Ja, vi skal have om lige om lidt. Igen at sætte en ny dronning til. Sådan. Og så er det, når man så skal skifte sådan en dronning, så siger de kloge, at det er en god idé at fodre lige bagefter. Så vi hjælper med at huske på, at vi hælder et par liter i, inden vi går. Ja. Og det har noget at gøre med at give bierne noget andet at tænke på, end at de har mistet dronningen, og give dem følelsen af, at der er træk. Og så glemmer de lidt, at det er en fremmed dronning, der sidder der, og så bliver hun lettere accepteret. Det er sådan en rigtig menneskepsykologi, men det er muligt, at den også virker over for bierne. Det gør det. Det er en rigtig god ting. Ja, grønt dronning. Hun er jo langsyn. Hun må da være langsyn til benet. Ja, når hun er så gammel. Ja. Ej, i år går det stadigvæk, men... Det er ikke alting, der er omsættet til mennesker. Dårlige fugter, hvad ved jeg. Jeg var i bierne i går. Og der fandt jeg så, der var der en dronning, den jeg selv har lavet. Hvor var der dog stor forskel på den måde, hun gik på tavlen, og de andre dronninger gik på tavlen. Ja. Hun svirrede, og hun var helt sådan hysterisk at gå og se på. Og det er typisk for de unge dronninger. Ja, fordi hun er ny også. Ja. Og hun var befrugtet. Hun var befrugtet, ja, hun lagde ikke. Men åbenbart ikke rigtig faldt til endnu. Nej, det er rigtigt, når der er noget... Det er sådan lidt kroligt, gammelkronagtigt over dem, når de... Hvad er det lige, det er? Kan du lige prøve at vise? Vi kalder det slidgigt i hoften. Det står stadigvæk og hænger langt ude. Det er faktisk langt lige så. Det er en rigtig dårlig arbejdsliv. Og så er det noget med, at når man skal lede efter en drøn, prøv at se. Det er jo ikke en leje, det er jo heller ikke noget at råbe hurra for. Prøv at se, hvor hullet det er. Og hun har egentlig været karakteriseret af, at det var en familie med et ret lille bistyrke, og den har ikke lavet ret meget honning i sæsonens løb. Så. Ej, det er der ingen, der har. Det er der ikke ret mange af de her familier, der har. Der ser ud til at være pænt med bier nu. Ja, der er pænt med bier nu, ja. Altså, det på den måde kan man ikke klage over den. Jamen, det der går hun. Det går. Ja, det var nemt. Det var nemt. Og så kan jeg lige vise... Ja, jeg skal lige... Det var den her. Det man kan gøre, det er at lægge buer ned over hende sådan her. Men så er det altså, man får følgebierne med, ikke også? Men sådan her, og så vente til hun kravler op på låget, så man ikke klemmer hende. Så det gør hun, eller hvad? Hva? Så det gør hun, eller hvad? Ja, det kan kræve noget tålmodighed en gang imellem at vente til hun kommer derop. En af dagene. En af dagene, ja. Og derfor, altså, sådan, nu kommer hun der. Og se, nu kommer der følgebier med, ikke også? Så nu skal vi lige have... Og det er derfor, at jeg godt kunne tænke mig, at bare tage hende med fingrene, nemlig. Hvorfor er du ked af, at der kommer følgebier med? Fordi jeg har læst mig til, at det ikke er nogen god idé. Men skal hun ikke dø? Nej, jeg vil sætte hende over i kilderstedet. Okay. Bare for at have hende som reserve, hvis der nu skulle ske et eller andet. Okay. Altså, en dårlig dronning er bedre end ingen dronning. Lige her. Så. Ja. Så, det lykkes. Men altså, det er altså nemmere at tage ind i vingen. Det er ikke noget problem, men det kan man hurtigt vende sig til. Og hun tager ikke skade af det, så vidt jeg kan se i hvert fald. At holde ind i vingen. Godt. Så er det tilsætningen af den nye, og det gør man lige med det samme. Og det gør ikke noget, at vi sætter den ned samme sted, som hun blev fundet her. Du er helt sikker på, at der ikke får en gang. Nej, det er jeg ikke. Men
lige frem og lede stadig igennem for at finde en jomfru, ikke også? Det der tror jeg sætter grænsen. Ja, men du har ret i, at man kan aldrig være sikker. Der kan sagtens gå. Selvom så gammel en dronning, der kan godt gå en anden. Ja, nu er hun trods alt kun grøn, jo også. Ja, alligevel. Men alligevel, ja. Men det er du ret i. Så går hun bare og er ligesom en almindelig bil på en måde. Og det vil sige, at hvis der er sådan en anden, der er overtaget. Ja, jeg vil ud for flere gange, der går to. Ja, men stille skiftet og tre. Ja, med stille dronningskift. Så man kan sagtens være ude for, at der går to, nemlig. Fordi hun så ikke udsender nogen hormoner. Det er bare besluttet, hvis hun ikke er sådan helt god mere, så får hun lov. Ja, det er faktisk meget almindeligt, at der går, at de overtager glidende af os. Og det er selvfølgelig et problem, hvis man køber en dyr befrugtet dronning. Peter, skal vi prøve det der med at lægge hende op på kanten og se, hvordan de reagerer på hende? Ja, det kan vi, fordi de har jo ikke nogen... ja, det kan vi mangler ikke. Man skulle tro, de ikke ville reagere på hende, ikke? Ja. Så dronningen løs endnu. Det vil jeg også sige. De har jo ikke opdaget, at der er en dronning, eller at de mangler dronningen nu. Nej. Så de er ikke interesseret. Det burde de ikke være. Nej. Men prøv lige at forklare, Peter, hvorfor, hvad er det, vi prøver på at se efter, eller hvad kan vi bruge det her til? Jamen, om de er interesseret i den dronning, der kommer der, ikke også? Hvis de nu er interesseret. Hvad siger du? Ja, hvis de nu er interesseret, så vil de samle sig på det der låg i løbet af... Ingen tid. Ja, et halvt minut til et minut, ikke? Ja. Men det kan man jo bruge i det øjeblik, man tror, at familien er dronningløs. Så kan man jo prøve det. Altså hvis familien bruser op, når man åbner, og der ikke er det øgen i tavlerne, eller i hvert fald ikke æg i tavlerne, så kan man jo bruge den test at lægge den nye dronning ovenpå, og se om de opsøger hende. Prøv at se, de bliver alligevel interesseret i hende her. Ja. Men som det er nu, har de jo ikke nået at føle sig dronningløse, før vi sætter den nye til. Så jeg tror ikke, man kan læse ret meget af det her. Ikke den her situation, men det er en god ting lige at have med til en anden gang, at tilsætte en dronning til en familie, som man mener dronningløs. Så de ser. Når man mener, at det er dronningløs. Ja, er de interesseret eller ej? Hvis den står sådan der i 10 minutter, og der ikke er nogen bier, der kravler op på den og viser interesse, så skal man tænke sig lidt ekstra om man vil sætte dronningen til, for sandsynligt så havde de lavet en sætning. Ja. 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 Så havde de nemlig en dag, så kiggede igen. Nå, okay. Ja. Ja. Og det var nemlig godt, at man har fået det der at vide, synes jeg. De er faktisk påfaldende interesseret, ikke? De er interesseret i hende. Det er jo det er da et godt tegn. Ja. Det kunne man da godt prøve at se. Det er jo spændende hende her. Ja. Er der noget bestemt sted, du sætter den der dronning så, Peter? I yngleleje, i hvert fald. Men nu sætter jeg den samme sted, som jeg fandt dronningen. Okay. Undskyld. Skal du give mig stik? Nej. Det må du fjerne. Ja, det er sjovt nok. Jeg tror ikke, det er det. Jo. Ja. Men egentlig så virker det, så synes jeg nemlig ikke, at dine bevægelser virker så lidt hurtigere. Nemlig. Så jeg forundrer dig mig. Det er der nogen, der synes. Det synes bierne. Ja, jeg er nemlig flere gange blevet stukket med Tove ved siden af. Skal jeg hilse sige. Nej, men det sjove er nemlig, hvor lidt det er, fordi jeg lægger ikke mærke til den hastighedsforøgelse. Jeg kan ikke se forskellen. Men bierne kan åbenbart. Se, de er fuldkommen ligeglade med den gamle dronning, så hun har accepteret den nye. Nej, det ved jeg ikke, om man kan konkludere, men... Hun bliver i hvert fald sat over i Kildestadet nu. Jeg skal så sige, at i sidste år var det første gang, det lykkedes for mig at få Kildestadet til at acceptere dronninger, men der accepterede de til gengæld alle de gamle dronninger, jeg sat til. Så både herude og hjemme, og hjemme. Kan ikke sige, at der var nogen forskel. Så nu prøver vi eksperimentet igen i år. Og se, de er meget interessante i hende. Så. Det kan være, hun har en bedre parfume. Det tror jeg også, hun har. Hun er ung og fyrig og frisk og lige parat til at gå i gang. Tror du, de er sådan, de vil svigte en gammel for en ung? Må jeg sige min ærlige mening, eller skal jeg være diplomat? Som ungkarl kan du tillade dig alt. Så nu fik jeg lige byttet om på deres tavler, det bryder jeg mig altså lige om. Jeg fik skilt yngelejet af, hvis I lægger mærke til det, så jeg kom til at sætte dem ude på krogen i først. Hvor lang tid skal jeg tilbage den tilstand der? Jamen sådan set kan du hente.